Kom. Godt, Theresa. Godt, Frederik. Sådan. Sæt dig på den. Kom så, Theresa. Ind og skab på den. Ja, godt, Theresa. Rundt om. Og hoved. Ja, godt, Theresa. Så ind og angreb. Hænderne op. Ind og skab hullerne. Ind og skab hullerne. Op med hænderne. Lige stød. Lige stød, skab hullerne. Brug benene. Lad en få energi på det der fint. Kom nu! Og godt, Theresa. Igen. Og spark til hovedet. Afslut med spark. Kom så, Theresa. 1 minut, Theresa. 1 minut. Kom. Sæt dig på. Ind og stød. Sådan. Og slå af med spark. Ja. Godt, Theresa. Sæt dig på. Og spark. Spark. Theresa, spark med. For afslutte med spark. Godt, Theresa. Det er sad. Igen. Igen. Skab hullerne. Rundt om. Kom så ind og angreb, Theresa. Lad en brug energi på det der. Fint nok. Op på tangene. Kom, Theresa. Op. Kom. Halvt minut, Theresa. High kick. High kick, Theresa. En stød og high kick. Sådan der. Igen. Igen, Theresa. Igen. Og spark. Spark. Ja. Igen. Bliv ved, Theresa. Bliv ved. Kom så, Theresa. Op og spark. Kom, Theresa. Op. 10 sekunder. Og giv spark til hovedet nu. High kick.